Lidt mere. Please. Det ligger grov, hva? Totalt spændende. Altså, oldtidens kunskab, det er lige meget. Det er simpelthen så snakket. Altså, oldtidens Grækenland, kan I høre det? Sådan, hvordan det kvinder det. Det er simpelthen så spændende. Skal jeg pille dig hårdkrydt? Ja, det gør jeg godt for. Åh, oh, det kunskab, det er lige mig. Det er bare lige mig, det er med. Steffen er her ikke, han skal gå alligevel. Endnu en. Og så står der